Så vil Martin synge en svensk. Han er vores unikum inden for, sprog. Så han synger på svensk, ja, det og russisk, ikke, og tysk indimellem også. Det kniver med at få ham til at synge på dansk, men... Dem af os, som er gamle nok til at huske, at Danmarks Radio engang kun fortalte løgnhistorier, og man var nødt til at høre svensk radio for at få noget at vide om krigens gang. Og der skete det jo så, at der kom noget musik på, og der var det ikke så sjældent, at der kom en vals af Eva Torp, kaldet Skivens vals. Så den prøver vi lige. I Roslagen fram på den grå mandø, der vågorna klucka mot strand, där vassarna vaga och nyslagen hur det doftar emot mig ibland. Där sitter jag ut i person på en bäng och tittar på tjärna och mås som stärta i fjärden med glittar och stäng på jakt efter fyran gråt. Hällande jag fredlig min kaffe med kron till angenäm styrka och smak och lyssna till det dragspillets lockande ton som hörs från mitt styr i mat. Jag är som en pojke fast farfar jag är, jag rospegeln sprittar i mig. Det blir bara värre med åren det där med dans och med jänkornas blick. Se måsen med löjan i näpp han fick sitt, men jag fick en arm om min hals. Oviga ungdom i hjärta är ditt, spel upp, jag vill dansa en vals. Det dofter ju sjunger från skog och från sjö, i natt ska du vara min hjälp. Här dansar kalle skeven med Roslagens mör och solen går ner i nordväst. Då vilar min blommande vid din barn, ljud onkel och vindstilla fjärd. Och ju i nattkymningen smyger sig var till sovande buskar och träd. Din älva, du dansar så lyssnande tyst och tänker att Karla är tråd. Den skälvar din vansliga hand som gör slut och valsen förklingar i moll. Men hej alla vänner som gästar min, jag är både nykter och klok. När morgonen gryr ska jag volma mitt hö och vicka 200 krok. Bedöma dig skymning och dra nu din kos, det brinna i masthallens tak. Här dansar kalle skeven med rosdagens ros, han dansar när solen går upp. Tak, Martin. Den er bare god hver eneste gang. Ja, så kan man afgøre. Jeg kunne ikke få lov at sørge stolbilen over det her. Nej. Ja, det er rigtigt. Nu har vi vores egen lille sagfører. Alle de flygter lidt omkring ham, når han tager den fra ham. Man skal bare huske at vende den rigtigt, ellers får pipen en anden lyd.
ved lige så godt, som det ser ud til. Du skal få al den plads, du er. Det var i dag skovens stille, stille ord. Det er nemlig rigtigt. Den skal vi nok få. Jeg får ikke med lige for det første. Jeg skal spare lidt på brudet. Der er faktisk en lille historie omkring, ikke saven der, men omkring i skovens dybe stille ro. At det er, at den faktisk, der var ingen, der rigtig vidste, hvem der havde skrevet den fra starten. Den er skrevet i 1864, men den kom i en lille sanghæfte til skolebrug, uden forfatter på. Så 4 år senere, der kom det så et nyt oplag, og der stod det bare et A som forfatter. Og folk de tænkte, hvem kan A være? Er det H.C. Andersen? Tænkte de faktisk, og det kunne det godt være, men han kunne godt finde på at skrive sådan nogle sange eller den stil der. Så det var mange, der gættede på det. Men så viste det sig faktisk, det ved vi så i dag, at det var en forfatter. Han var faktisk ikke rigtig forfatter, han var egentlig musikpædagog i København. Han hed Johannes Fritz Emanuel Andersen. Og det var derfor, det stod A. Det var historien om i skovens dybe stille ro. Ja, men jeg havde lidt startvanskeligheder, og det skyldtes, at stolen, jeg sidder på, den er bare en lille smule for høj. Så lidt skal der til at ødelægge det hele for det. Ja, ja. Du må have nogle høje sko på næste gang, der er sådan. Højhælt. Nej. Det bliver jo sværere, ikke? Det var skoven. Ja, vi skal have en hopsa. Træs hopsa. Fra Himmerland. Ja. 1, 2, 3, 4.
man danser, så kunne man godt få sved på panden. Så har vi et nummer med, som jeg tror vi har spillet det før. Jo, det har vi selvfølgelig, men ikke, normalt plejer vi ikke at have den med i programmet. Men den tog vi med i dag. Hvor åkanderne blomster. Tinder i, så kan vi godt nå en til. Så skal vi have en det her, og skipper Janssons Hambo. Thank you.
Tak for det. Tak for det. Så har vi et nummer, som her er Drømmen om Elin. Og det gode ved alle vores nummer her, det er jo, at der er ikke kol og kramisk afgift på. Det er ikke noget. De er simpelthen så gamle, så... Er det nummer stort? Nej, jeg kender ikke historien. Vi kender ikke Elin, siger vi. Så vi spiller den alligevel. Rosa på bal, og andre tænker, at jeg danser med. Det ved Martin meget, hvem hun danser med. Den hedder Rosa på bal, fordi Rosa er til bal, og så bliver hun puttet op af en mand, der hedder Fridtjof Andersen, og hun er meget imponeret af det. Og han er jo ikke sen til at udnytte hendes lille søde imponering. Ja. Tænker jeg danser med Andersson, lille jeg, lille jeg med Fridtjof Andersson. Tænker vi upp i den av en sån populær person.
vilket underbart liv det ni för. Säg mig, hur känns det att vara charmör? Sjöman och cowboy, musiker, artist, vi kan väl aldrig bli trist? Nej, aldrig trist, fröken Rosa. Har man som är kavaljär, vedande sällan min kosa, aldrig förglömmer jag väl. Ni är en sångmö från Helikonsberg, och fröken Rosa är linjer är färg. Skuldran, profilen med lockarnas krans, ögonens varma glans. Tänk, inspirera herr Andersson, lilla jag, inspirera Fritjof Andersson. Tror jag kan hända min egen sång, lilla jag, en gång. Rosa på ball, vackert namn eller hur, början i moll och finalen i dur. När blir den färdig, herr Andersson, säg, visan ni dikter till mig. Visan om er, fröken Rosa, går ni kväll till ert bord. Medan vi talar i prosa, dikter jag rimmade ord. Tyst, ingen såg att jag kysste er kind. Sen hör det dofter från parken av lind. Blommande lindar kring rånbrystig, Rosa, jag älskar dig. Tak, Martin. Martin, han kan altså det med de der kærlighedssange. Det er godt, Martin. Ja, vi har... Du har lov til at spille til kvart over, ikke? Nå. Ja. Dommi, vi har tre numre tilbage. Nå, nå. Så. Hurtige numre. Vi har en her... Hvad hedder den? Vestfalia-vals. Den er amerikansk. Den er amerikansk. Old time. Thank you.
høre lidt ålsang fra Ivo Engvall. Så har vi en lille sang med, som Lars Ole gerne vil synge. Venetiansk siger mad. Han kan også det med kærlighedssangen. Skal jeg høre mandolinernes klang, toner der strømmer ud. Længslen ligger gemt i mit hjertes elskersang. Tanker følger dig hver nat, min brud. Stjernerne skinner for dig denne stund. Kom, ræk mig nu din mund. Vi vil sejle ud i gondolen, du og jeg. Månen vil vise vej. Du er alt for mig. Kom mit hjertets dronning, jeg elsker dig. Kontolerne glider afsted gennem det klare vand. Natens stillhed bryder sig sang om kærlighed. Pige øjne stråler til hver mand. Så til hjerternes sang synger vi nid i sprit. Eventyret lever sit liv endnu en gang. Elskovens paradis. Du er alt for mig. Du mit hjertets dronning, jeg elsker dig. Du er alt for mig. Du mit hjertets dronning, jeg elsker dig. Tak, Lars Ole. Han plejer at smelte hjerterne hos dem alle sammen. Så vil vi gerne spille det sidste nummer, og sige tak for i aften, og plads til næste gruppe, det skal på. Så siger vi også tak, fordi vi får lov til at være med.
tak for i aften. Og fortsat en god, god aften. Ja, og...